En eksponential ligning, det er en ligning, hvor den ubekendte er en eksponent. Eksempel kan være 2 i x'te er lige med, hvad står der, 16.777.216. Det vil sige, at den her ligning den stiller spørgsmålet, hvor mange gange skal man gange 2 med sig selv for at få 16.777.216? Og her kan man faktisk bruge totalslogaritmen, fordi at vi skal jo isolere x herover og sige, så skal vi så fjerne 2 i x'te, og så skal vi bruge den modsatte funktion. Den modsatte funktion er 2 i x'te, det er totalslogaritmen, så hvis vi tager den på begge sider, så går det til ud med hinanden her, så der bare står x tilbage, og så skal vi bare udregne, hvad er log 2 af dette tal her. Men vi snakkede om før, at planen var jo, at vi kun gad at bruge én logaritme, altså titalslogaritmen her. Så vi bruger en anden metode, der også virker. Og det vi gør, først så skriver vi ligning op. Og så tager vi logaritmen, altså titalslogaritmen på begge sider, sådan her. Så log og 2 i x, det går ikke ud med hinanden. Men det vi så kan bruge her, står logaritmen til en potens. Og så har vi en regneregel, der siger, at vi kan tage eksponenten x og sætte ned foran. Så nu står der x gange log 2 er lige med log 16.777.216. Så nu står der x gange et tal, som vi kan udregne, er lige med et tal, vi også kan udregne. For at isolere x, så dividerer vi med det her tal, log 2 på begge sider. Sådan her. Og ved at udregne højre siden, der får vi så 24. Det vil sige, at 2 gange med sig selv 24 gange, giver det her 16.727.216. Det kan vi også se her, hvor man her har regnet. Så vi tallet ud på en spejl, og her har solvet det, og fået samme resultat. Vi tager et eksempel. 4 i x er lige med 500. Hvor mange gange skal man gange 4 med sig selv for at få 500? Vi tager logaritmen på begge sider. Vi bruger regnereglen for logaritmen til en potens, og dividerer med log 4, så får vi svaret log 500 divideret med log 4, som afrundet giver 4,48. Eller 3 gange halvanden i x er lige med 600. Det vil sige, at 3 stiger med 50% x gange, og så 600. Mange gange skal det gøre det. Her skal vi først sige fjerne 3-tallet. Det gør vi ved at dividere med 3 af begge sider. Sådan der. Og så tager vi et logaritme af begge sider. Sådan der. Bruger regneregnen for logaritmen til en potens. Sådan der. Og dividerer med log 1,5. Og udregner så afrundet til godt 13. Og lad os lige tage et eksempel. Vi har 25 rotter, der bor i et hus. Bestanden øges med 85% hver dag. Det vil sige, at efter x dage, så er rottebestanden steget til 25 gange 1,85 i x'te. Spørgsmålet er, hvor lang tid går der så, før antallet rotter runder 250.000? Det svarer til, at vi skal løse den her eksponentielle ligning her. 25 stiger med 85% x gange, og er så 250.000. Vi skal finde ud af, hvad x er. Og vi løser den på normal vis, ved at vi først fjerner 25 på venstre siden ved at dividere med 25. Sådan der. Så tager vi logaritmen på begge sider. Så bruger vi regnereglen for logaritmen til en potens, og dividerer med log 1,85. Sådan der. Det giver lige knap 15.